Jeg hedder Jens, jeg kommer fra Evan Elsoft Nielsen i Rungsted. Vi står her i PH Park, som er en ny bebyggelse i Hørsholm. Det, som vi sælger, det er PH Park Premium, som består af 48 lejligheder og 12 nye lækre rækkehus. Alle boliger i PH Park Premium har højt til loftet, masser af lysindfald og gulvvarme. De 60 ejerboliger i PH Park har fået et kvalitetsmæssigt løft. Køkkenerne er fra Invita og hårde hvidevarer fra Miele. Alle boligerne får en skøn udsigt ud mod det fælles grønne gårdrum. Alle lejlighederne har 2 altaner, en mod øst og en mod vest. Beboerne i PH Park, de kommer til at nyde naturen i Hørsholm. Vi har Rungsted Havn, vi har skoven, vi har golfbaner, vi har svømmehal, vi har ishockey, rideskoler, vi har alt, hvad hjertet begærer. Hvis du vil ud og opleve det her live, så kontakt os for et personligt møde.